at det kan gå bra for dem også, men da skal de slå Portugal, og det i utgangspunktet vanskeligere. I Norge betrakter vi Drillo som en magiker. Vi mener han sitter på et trylleformular, og vi vinner og vinner, og vi klatrer på FIFA-rankingen under han. Spørsmålet om det danske folk like imponert av vår suksess om Bruce sjef. Om Drillo får tage en flyretur, meget gerne. Han ble kåret til den mest upopulære nordmannen i Danmark i 2002. Han ikke særlig elsket i 2011 heller. Jeg håber selvfølgelig også, at han får en god flyvetur hjem tirsdag. Jeg håber bare ikke, at der er nogen point med i bagagen. Det er jo den norske træner. Hvad synes du, man? Ja, han der spiller en mærkelig form for fodbold. Drillo! De må lære at spille lidt mere Barcelona. Vi tager Drillo med. Han er 100 år gammel. Han kan da ikke træne et landshold. Han vil jo ikke spille fodbold. Han ødelægger jo enhver fodboldkamp. Altså, man burde jo i virkeligheden. Drillo, han er en nydelig mand. Jeg har strategien. Nu vinder Danmark.